En kendt dansk animeret helt var oprindeligt skabt til gammeldags 2D-tegnefilm, men til jul får vi lov til at opleve ham i 3D, for jungledyret Hugo er på vej tilbage til biograferne, denne gang med hjælp fra computeranimation. Jamen, er det ikke lille Hugo, som kommer der? Jungledyret Hugo. En ond bil, der prøvede at slå mig ihjel, men jeg kastede mig lynhurtigt til siden, som jeg... Jungledyret Hugo optrådte første gang på film i 1993. Siden fulgte en toer i 1996 og en tv-serie, men nu er han altså klar i 3D. Det bliver først til jul, men en stor del af filmen er allerede færdig. Den foregår på en lille ø, højt mod nord, hvor Hugo og hans veninde Rita har fundet et fristed. Men det siger sig selv, at freden kun er kortvarig, for et par gale videnskabsmænd er på jagt efter Hugo, som de var underkastet farlige studier, der helt sikkert vil koste jungledyret livet. Og samtidig vil folkene i junglelandet, hvor Hugo stammer fra, gerne have ham tilbage. Ja, og vildsvinene. Husk nu, vi skal flytte hen i hulen. 3D-teknikken ser flot ud, selvom man måske lige skal vende sig til det nye udseende. Og så er der naturligvis både sang og musik. Filmens undertitel er Fræk, flabet og fri. Læg nu roligt, min nutte gris. Du er jo i paradis. Luk nu dine øjne i. Lyt til junglens trylleri. Mørket fyldes af mystiske lyde. På 3D-fronten